Nu holder vi på en resteplads ud for Flensborg og holder en lille tissepause. Og så har hun lige brug for at strække benene lidt. Så hun er ude og gå tur med sin far. Skal jeg sige hej mor? Ja, så siger hej mor. Hej mor. Den. Pas på. Pas på. En god seng. Mm. Ja. Han sidder. Ja, det er kælforen. Så, se nu der. Pas på den navn. Ja, rap. Fint. Pas på, Sara. Den napper. Skal passe på, den også. Den kan godt finde på at nappe. Nej, nap, ikke rap. Så er det mere. Dræber. Der er nogle små nogle. I stille sammen. Små gider. Hvad er det? Far i hånden. Det er bedst for en pige. Det er bedst for en pige. Ja. Ja, klappe, kage. Morgen skal vi bage. Dejlig. Kage. Ej, morgen filmer. Ja, morgen filmer. Ja, hun filmer. Ja, hun vil filme. Ja, det mor derovre. Ja, det mor derovre. Det er mor. Det der mor derhen. Ja, det er hende. Ja, ja, mor. Ja, mor. Ja, vink til mor. Ja, vink til mor. Ja, ja. Hej. Godt. I dag er det... Hvad? Ja, det sker. Ja. Ja, det sker. Hvad siger din far, når han dukker ham? Au. Au! Der er også noget ryg i. Ja. Jeg undersøger det, der bare bedst for. Hun er begyndt at blive meget interesseret i øjnene, så lige pludselig stikker hun 2 fingre op i øjnene på hende. Ja. Au. Det troede deres kat Guffe åbenbart, og også, at det gjorde. Hun miavede højt og prøvede at grave. Nej,
Kan du se mig? Man skal være lang. Fordi den har en lang lille. Kan du se mig, Nikolaj? Ja, jeg kan se dit øje. Du skal huske at filme, så filmer du bare ned på gulvet, moster. Så må du gå ud af børnehaven for sidste gang. Nu skal jeg ikke være i børnehave mere. Jeg er også lidt træls. Jeg er lidt træls. Jeg tror ikke, du skulle hoppe ned fra stenen for sidste gang, så. Yippie! Jeg vil stå op og hoppe ned. Mhm.